Derfor skal du starte en virksomhed sammen med andre. Det kan være rigtig fristende at starte selv, fordi så kan man selv bestemme over det hele. Men der er faktisk rigtig mange fordele ved at starte sammen med andre. Jeg har personligt været rigtig glad for at starte sammen med to, fordi så kan man både dele opture, nedture, og udviklingen i en virksomhed er aldrig lineær, så der vil altid opstå komplikationer og udfordringer, og derfor kan det være rigtig rart at have andre mennesker at kunne læne sig op af. En anden ting er også, at man ofte komplementerer hinanden på forskellige områder. Det kan være, at en er god til salg, en anden er god til økonomi, og en tredje til marketing. Og på den måde så kan man spille hinanden stærkere. Man har også mulighed for at bruge tid på nogle af de ting, man selv synes er sjovest. På den måde så får man også meget mere værdi ud af de ressourcer, man har til rådighed. Så har man også noget accountability over for hinanden. Det her med, at man arbejder mod et fælles mål. Man skal stå til ansvar for hinanden. Og det gør også bare, at man kommer hurtigere i mål med nogle af de ting, man sætter sig for. Hvordan vælger du så de her partnere? Jamen, der er det super afgørende, at du faktisk finder nogen, der har samme værdisæt. Nogen, som også ønsker at opnå de samme ting med en virksomhed. Fordi ellers så vil der opstå udfordringer senere hen, i takt med, at virksomheden ligesom udvikler sig, og den kan gå i den ene eller den anden retning. Så er det ret afgørende, at man faktisk er aligned. Men som med alting i livet, så kan der ske alt muligt uforudsigeligt. Og derfor så vil jeg helt klart anbefale dig, at du får lavet en ejeraftale. Og i den her aftale, der kan man egentlig aftale lige præcis det, man vil. Men det kunne typisk være sådan noget som ansvarsområder, hvor mange arbejdstimer ligger i, og hvordan skal aftalen egentlig være, hvis der er en, der ønsker at komme ud af den. Fordi man ved aldrig, hvad der sker i livet. Det kan være, at der er en, der får en kæreste, der vil flytte til udlandet. Det kan være, at der er en, der vil prøve at arbejde med noget helt andet. Det kan man aldrig gardere sig imod, og derfor så er det sindssygt afgørende, at man laver sådan en her form for aftale. Så jeg kan på det varmeste anbefale, at du finder nogle partnere og starte din virksomhed med.